Så er man rigtig glad, fordi man er glad for, at tøjet passer det mindste til en. Friends er skabt til at blive brugt og testes efter internationale standarder, fra top til tå og fra inderst til yderst. Vi får prøver af alle styles i det rigtige stof og den rigtige kvalitet. Hvis det viser sig, at produkterne ikke overholder vores krav, foretages de nødvendige ændringer, før tøjet kommer i butikkerne. Jeg tænker, at print og broderi skal flyttes lidt ned og lidt ind mod lynlåsen. Ja. Materialerne til Friends er nøje udvalgt, så tøjet kan tåle at blive brugt og vasket, igen og igen. Det betyder også, at det kan holde til mange timers vild leg for børnene. For at sikre dette bliver hvert eneste stykke Friends-tøj testet på et uafhængigt laboratorium for at få bevis for, at kvaliteten er i orden.